hvor han introducerer sig som tryllekunstner, og så får han lært nogle af de mest vigtige kortgreb, der er i korthistorien. Og dem vil jeg til at vise jer nu. Åh, en smuk historie, Rune. Nej, det er en fin historie. Lad os komme igang med det her. Herovre, hvad hedder du? Christian. Christian, du siger bare stop med at gøre den her. Stop. Skide godt. Husk den der, Christian. Okay? Du får også stop. Hvad hedder jeg? Sig stop. Stop. Skide godt. Den der. Husk den der. Det var to kort valgte. Lad os gøre det, lov. Du siger stop. Stop. Husk den der. Det var tre. Du får også lov. Du siger bare stop. Stop. Skide godt. Fire. Okay? Du skal heller ikke snydes. Du siger stop, når du gider. Stop. Skide godt. Fem. Du... Jo, det skal du faktisk. Derovre. Stop. Seks. Du skal også lov. Der kan du også sige. Ja. Syv. Og til sidst tager vi dig deroppe. Du siger stop. Stop. Skide godt. Otte. Otte forskellige valgte kort. Og nu tænker I sikkert, det er sgu da meget spændende. Du skal til at vælge de her kort og sådan ting. Og du skal, nu har du fået valgt otte kort, så skal du finde dem alle sammen. Skide spændende. I glemmer bare at tænke på, at det er et fucking arbejde for mig at finde de kort, ikke? Det er jo skide hårdt at finde de der kort. Jeg ved godt, I er meget sådan, ja, lad mig tage et kort, hive ud af pikkemandens. Nej, det ved jeg godt, I tænker på. Men I glemmer bare at tænke på, hvor pisse hårdt det er for mig at finde. Så derfor, for at illustrere, hvor hårdt det er, og at det er simpelthen arbejde, så gør vi sådan her. Først, det var Christian, ikke også? Du siger, det går højere tydeligt nu. Ruder 3. Bum, så ruder 1, 3. Ruder 3. Næste. Når det er kort derovre. Hvad siger du? Hjerteøje, prøv at se her. Så kommer hjerteøje. Næste. Det var Lasse, ikke også? Lasse, okay, kør. Hvad var det? Spar kongen. X-Bar-S. Var det dit? Dit? Og så sprang jeg en over. Spar kongen. Ligger altid under klokken. Næste. Så var det dig, ikke også? Hvad var det for en, du valgte? Det var en joke. Det var ikke en klokknæks. Den jokeren kan jo teknisk set være alt muligt. Nu skal vi bare arbejde her. Næste! Og så var det derovre. Hvem var det? Det var dig, der valgte. Hvad var det? Spar to. Spar to, prøv at se her. Nå, venter. Næste! Nu finder vi dit og dit samtidig. Er du klar? Prøv at se her. Spar tre. Ingen af os. Hvad var det for en kort, du valgte? Ruder 10 og... Hjertebunden. Ruder 10, hjertebunden. Tilsammen spar 3. Det ved jeg ikke. Ruder 10, hjertebunden. Prøv at se her. Split! Så splitter de til de her to. Med